Goddag, min gode mand. Hvad kunne du så tænke dig at vælge? Er der nogen af dem, du kan anbefale? Altså, de to her i midten, det er de mest populære, men det er også et lidt kedeligt valg, måske. Er det ikke som om, de er ved at flyde lidt sammen der i midten? Nå ja, det kan da godt se, men ved du hvad, de smager i virkeligheden meget ens, så det skal du ikke tænke på. Så har vi den her nede. Den er også meget, meget populær. Det er lidt mere en, der deler vandene. Den er sådan meget fed i smagen, og så er den lavet på 100% dansk fløde. Okay. Økologisk? Nej. Dansk. De har faktisk været tilbage og ændret opskriften lidt på den her, så den minder lidt mere om den her, fordi de kunne se, at den blev så voldsomt populær lige pludselig. Helt herude til højre, der har vi en, som ja, da de lancerede den, så sagde de, at den ville smage helt anderledes end alt det andet, men altså i virkeligheden, så smager den altså meget ligesom den her. Hvad med den der? Et lidt konservativt valg. Den smager sådan lidt... Ja, folk ved sgu ikke rigtigt, hvad den smager af længere. Den ligger her egentlig bare i disken, fordi der er nogle få lojale kunder, der kommer og gerne vil have den en gang imellem. Ikke? Det er det samme med den her, den her. Det er ikke dem, der får butikken til at køre rundt. De var store i 90'erne, men altså... Hvad med den helt ud til venstre så? Det er i virkeligheden lidt det samme, ikke? De prøvede at sælge den på, den er sådan lidt ung og sej i det, men altså... Den er sgu lidt outdated. Den ved siden af her til gengæld, den er rigtig, rigtig populær blandt de unge. Meget, meget stor i København. Den er vegansk, sojabaseret, øko, selvfølgelig. Okay, fedt. Den ser sådan lidt sjaske ud til gengæld. Ja, altså de har insisteret på, at der ikke måtte komme nogen e-nummer i, ikke? Så den hænger sgu ikke rigtig sammen, hvis jeg skal være helt ærlig. Hvad med den der? Gud, har vi stadig den liggende. Har du et eller andet nyt så? Jo, ved du hvad? Du kan prøve den her. Vi ved ikke rigtigt, om den skal være i sortimentet endnu, men den kan et eller andet, altså. Den er nærmest bitter. Ja, den kan godt efterlade en med lidt grim smag i munden, ikke? Stop, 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 stop! Isen smelter! Ja, det kan du jo godt se, men vi har lige en kunde, ikke? Lad os se på det bagved. Jamen, kan I ikke se, der er noget fuldstændig galt? Jo, men lad ham nu bare lige vælge, ikke? Så ser vi på det. Men det kan sgu da være ligegyldigt, hvad han vælger, når alt isen smelter. Ikke så meget til alt det gammeldags. Så har vi heldigvis to store nyheder på plakaten denne sæson. Yeah! Prøv, hvis du tager! Wow! Husk at spise genis, før isen smelter.